Klokken var 4 om eftermiddagen, da Ib pludselig faldt om på fortovet. Ibs 4 venner, eller 5, den ene var faldet i søvn, stod rundt omkring. De havde aldrig lært genoplivning. Pludselig kom der en tilfældig person forbi. En person, der tilfældigt kunne hjerte-lungeredning. Personen stak sin ene hånd ned i sin pose og trak op og pludselig genoplivningsdukke. Hvad helt præcis den fulde nordmand skulle bruge den og pludselig genoplivningsdukke til, det er godt illustreret. Derefter trak personen op af sin pose sin bærbare DVD-afspiller sammen med sin instruktions-DVD i genoplivning. Derefter tog personen sine knæbeskyttere frem og satte sig ned på knæ ved siden af den bevidstløse Ib. Derefter tog personen sin genoplivningsfolder, som han havde fået på den nærliggende Falk-station, da han havde været til et foredrag om genoplivning. Så tog den fulde nordmand sine vådservietter frem. Og rensede. Samtidig, og som I kan se, vennerne blev meget chokerede over, hvad der foregik. Da den fulde nordmand havde renset Ib godt for bakterier og AIDS, tog han en paptelefon frem. På sin paptelefon ringede han 112. Han fortalte, at han havde fundet en livløs Ib, liggende bevidstløs på fortovet. Han gik straks i gang med at redde liv. Han lagde telefonen fra sig og tog op de ekstra lunger, han havde med. Han gik straks i gang med genoplivningen. Der skulle også kunstigt åndedræt til. Vennerne var meget chokerede, men dog kunne de godt se, at det virkede. For lige pludselig kom der liv i Ib. Ib kastede op i mange timer. Og vennerne hjalp godt til med kaste op sammen med ham, ja. Sådan gik dagen for Ib. Ambulancen nåede aldrig frem, men det var godt, at den fulde nordmand kom forbi og kunne hjerte-lungeredning, for ellers havde Ib været død. Ib var meget glad for, at den fulde nordmand havde hjulpet.